Så I lige, hvad der sker der, hva'? Ja, det er jeg forstået det der. Jeg står her og bliver helt rygerflov af det jo. Ja, det hjælper mig at sige goddag. Jeg kan godt sige, at du kan forstå, at I skal af, hvad jeg siger. Er københavner? Ja, hvad er hvor du kommer fra? Er du københavner? Jo, hvad? Goddag. Goddag. Nej! Herovre, der sidder jo i Sønderly! Det er jo næsten en halv tysker! Så skal jeg nok oversætte en bit for dig, jo ja. Det var godt. Det var godt. Se, jeg er jo kommet her i dag for at give en lille hvad er det der? En gennemgang af det, vi har set indtil nå, og når det så kommer det til. Jeg giver lige et lille resumé af, hvad vi har set og noget det, som kommer senere. Der er jo ikke noget kriminal, om du godt kan forstå, hvad jeg siger, så er det noget kriminal. Nej, det er ikke engang for hvad jeg har den gesehen und sådan set. Jeg kan vist bedst vise det ved at prøve lidt af det bryger, som jeg har taget med her. Det er brød. Ein bisschen Brot. Til først, der så vi jo en højmej og en lavmøj. Og den højmøj, der skal være målmøj. Og derhjemme har man rundt og spille fodbold, mens der græsset det kilde har været i. Den høje var målmand, og den lave løb rundt og spillede fodbold, alt imens han blev distraheret af græsset i sin pause. Målmann, klein, von Gras hinten und nach hinauf die Kinderbetten. Dernæst kom der en lauerdame og en firedame. Den lauerdame stod ved at dreje sig rundt på sig selv. Og stod og kiggede i af sig selv. Og der var sådan en lille bit øvtigt ved den fire. Den magre var udsigelig ved den kraftige. Sie var jeg drillenpit. Så gav den 80 til at sjove og drejse, og så var det væk igen.
Og så gav den kraftige sig til at synge og danse, og dernæst var det væk igen. Das Fettklub hast gesucht! Und dann waren sie wieder weg. Se her. Her, der kunne vi godt have prøvet den lille frøken Tyre til at tyre den der umanerlige store bryger op med. Det er slet sjovt at være sådan en lille blyerdame. Og så blev belemmer med sådan et stort mobiligt bryge. Så kan man nå så brøst nemt, for hen og blev tryn i sit seng. Rent sysk. Utiltalende røvertype. Samtidig kvinde, som bliver fuldstændig fladmast og smadret psykisk. Ein hartes Hund, ein blödes Dame, ganz und total ausgestattet psychisch. Se siger nå. Siger nå. Der er en møg, som er en hel har til at tage sig. Han er skrabt til at tage sig. Ein Passemitzelkratzer ist ein Feld zu verlieren. Vi kan jo faktisk kalde ham en kirkefløser. Ja, se, men resten af det, som sker, resten af det, som sker, synes jeg nok ligesom skal være lidt hæftigt for jer. Så det kunne være, at jeg havde den slutningen lige stod op i svineriet. Ja, det er hæsens djævelskab. Vil du forstå, eller kan du forstå? Rydde op i svineriet. Zusammenschreiben in dieses Teufelsramme. Og se til det, der vil jeg jo bruge den her gode gamle skovl. Den dejlige skovl hjem fra det gamle mølleloft. Så er den galt igen. En skøn skovl fra det gamle mølleloft. En skøn skovl fra det gamle mølleloft. Ein schönes Schufel vom Assocht. Så
kan jeg godt sige, at jeg ikke har selv spillet her på. Hvordan det den? Har du fået lavet sådan en dejlig kring i den her, hvad? Og så det kan jeg jo godt vise jer, hvis I gerne siger det. Se der. Der skal vi så starte med sådan her. Er I rigtig gode? Gennemældet. Dejslam. Først en kæmpe bolle. Erst sollen wir gewaltig dusten. Og når vi nu skal lave sådan en krejl, så er det altid godt med en bibliotek. Og der har jeg jo taget min Victor med. Og Victor sætter den i hjørnet og vil godt spille noget musik. Victor, jeg kalder ham Victor Rønskræk, for det er Victor og mig, vi er med i sådan en vinterbackklub. Og han er helt Rønskræk. Ja, nu skal jeg vise jer, hvor Rønskræk han er. Sådan cirka. Sådan cirka. Og jeg har servet til Victor. Victor sagde en dag til ham. Jeg tror, at du skal hikke dig et dejligt lille sted og putte dig lidt over hen, så kunne der være en hævlede bit. Og nu skal vi ikke sende Victor med, så har han bare spillet musik. Victor, vil du lave mit musik, så var I nok? Dejlig vaniljekrans. Jeg må have det.
Værsgo. Ja. Det tager lang tid, det her. Der er ikke omgang rundt, jo. Ja, værsgo. Værsgo, tag fra jer. Der er bare sådan. Jeg kan sige, at jeg er så mødt af... Jeg skal bare spise væk. Jeg kan sige, at jeg er så mødt af, jeg selv skulle med den til hunderne. Hunderne er fabrikeret efter personligt mål. Familietrænser med intime hunden. Så er der kommet hjem til tilbage nok, og det er bare at sige, mand, tak fordi jeg måtte komme med den her gengave. Og så må I have så godt. Det er de sidste klæder. Hvor har du bageretten hen? Tak. Det er jo ikke kommet, det er blammerne. Godt, der vil ikke forstå, hvad du siger. Tak. Tak for i dag, og kan du have det så pænt. Det her er blevet det sidste ord. Vielen Dank von heute und kannst du es zu Hause mit schön haben.